Ja, her på den første TLC-plade, der kan vi se, at patientprøven indeholder phenylalanin. Vi kan se, at den pinkfarvede plet har bevæget sig lige så langt op på TLC-pladen, som standarden har med phenylalanin. Det betyder, at patienten lider af PKU, og altså ikke kan omsætte aminosyren phenylalanin. Derfor stiger koncentrationen af phenylalanin i blodet, og det bliver herefter filtreret ud i nyrerne og ender i urinen, hvor vi så kan måle på det. På TLC-plade nummer 2, her kan vi se en pinkfarvet plet, som findes ovenover applikationsstedet for patientprøven. Den har samme mobilitet som cystein, og det betyder, at patienten lider af cystinuria. På den tredje TLC-plade kan vi se, at aminosyrepletten over applikationsstedet for patientprøven har samme mobilitet som arginin, og det betyder altså, at den her patient lider af argininemia.